Jeg tror du fandt mig, da jeg var værst. Knækkede min vinge på en kvinde, der ikke gad mere. Jeg så hende gå. Glad for at du gav mig, så jeg var solgt. Startede med at ses 2018, 22 år, og tid gik i stå. Det var lige meget, hvor forskellige vi var. Vi lukkede begge øjne og sprang dybt ned. Det var dig, det var mig. Og det føles jo helt let. Følelser kom hurtigt frem. 3 måneder vi fandt sammen. Mødte hinandens familier. Og sexen var også rar. Og vi tog på ferier. Der mærkede jeg første tegn. Du snakkede ikke med mig. Du fik brug for breaks, da vi flyttede sammen. Jeg havde brug for lidt mere kropskontakt. Min trang til dit nærvær blev til et pres. Du følte jeg kvalte dig, når jeg ville snakke. Så begyndte jeg at være sent ude, når jeg drak. Der var der mennesker, der bekræftede mig. Jeg tror du var misundelig på de venner jeg havde. Jeg tror du var ulykkelig over din ikke skrev. Og det blev til hverdag, jeg skreg og du græd. Make-up, sex i køkkenet før aftensmad. Og vi tog den og kælte den. Vores følelser var blevet hinandens. Fundamentet bygget af glas. Vi havde dage, hvor vi kunne alt. Men ofte så gik det galt. Så startede skænderierne. Vi slap aldrig væk med dem. Jeg kiggede på en ring 4 år sammen. Det var nu, det var tid. Ja, der var dage, hvor der var ballade, men tænkte ikke på det. Hvor du gav mig den ro, som jeg havde drømt om hele livet. Snakkede om fremtiden på et landbrug et sted. Vi ville begge have børn snart, det var timingen, der manglede. Du startede et job, som pressede dig helt ned, og jeg fattede ikke, hvor du var. Jeg sad derhjemme, levede af penge og Playstation. Og det tog fat, vi rette hinanden, når det var nat. Der kunne gå 5 minutter, fra du kom hjem, til du gik igen. Kan du huske Italien? Jeg tror det var sidste gang. Du sagde du elskede mig.